Altså i dag ved vi en del om, hvordan vi bedst tilegner os viden. Der er mange gode strategier, men lad mig nævne en meget kort, og det er, når man møder en ny viden, så skal man kæde den sammen med det, man ved i forvejen, og så perspektivere det. Det lyder enkelt, men det er stort set ikke det, man gør. Fordi den opfattelse, man har af læring, det er, at man skal sidde stille og høre efter, og så tage imod det. Og mange, de læser på den måde, at man læser ting mange gange, og så repeterer man den, og så bilder man sig ind, at nu kan man det. Men det er stort set spild af tid. Så vi skal tage højde for, at vi har begrænset tid. Der er tre gode ting, jeg vil anbefale. Den ene, det er, at man krydsforhører sig selv, når man har læst en lille smule. At man lægger hånden hen over teksten og finder ud af, hvad er det for nogle grundlæggende idéer, jeg søger, og hvad indeholder det her. Der vil man blive overrasket over, man troede, man kunne det, men det kan man faktisk ikke. En god idé, det er for eksempel også til lærerne, han laver quiz en gang imellem. En gang om ugen, så laver han quiz i et fag, og det quizzer man ikke bare én gang, men det gør man ugen efter og måneden efter. Fordi pointen er den, at en hukommelse har både en fordør og en bagdør. Vi skal kunne konsolidere noget, det er indgangen, men vi skal også kunne trække det frem igen. Og det er lige bestemt det sidste, der er det svære, og det er det, der gør, at hukommelsen den bliver styrket. Og det sidste, det er, at hvis man sidder og læser to fag, og man så går i hårdknude i det første, fordi der er noget, der er svært, så skal man gøre det meget simpelt, at man finder ud af, hvad er det, jeg tror, der er svært. Og så skal man ikke gøre mere ved det, men gå videre til det næste fag. Fordi så sker der det, at ubevidstheden arbejder videre, og næsten altid kommer med løsningen, når man arbejder med noget andet. Det er i hvert fald tre gode vinkler på nogle strategier, som kan spare elever masser af tid.